Fordi hvis immunforsvaret fungerer godt og helbredet, mens det for japanerne er en daglig praksis, og det afspejler sig i hans gode indflydelse. Vi kan opnå disse effekter, fordi hvis vi selv indtog tang, vil vi muligvis skulle spise lige så meget som japanerne på Okinawa-øen. På den måde kan vi opnå den samme effekt med langt færre ressourcer, fordi vores ressourcer ikke er ubegrænsede. Når vores helbred er i orden, behøver vi ikke at tage medicin, men snarere at spise mad eller kosttilskud som Actividan. Med stor respekt hilser jeg de interesserede parter velkommen og vil gerne igen tale om Actividan, fordi jeg længe har vidst, at alger faktisk er meget gavnlige for mange ting. Jeg kan sige, at det er effektivt, hvis du indtager denne drik før måltider, lige i starten af måltidet, og det vil være meget nyttigt. Men forvent ikke, at du vil føle dig bedre efter 1 eller 2 drinks. Jeg er en af de førende fortalere for blodtypekost i landet, og da jeg fandt ud af og bekræftede, at Actividan er effektiv for alle blodtyper, opstod straks spørgsmålet om, hvad Actividan-produktet er, i hvilken form det præsenteres, som ekstrakt eller bare som alger. Derfor kan jeg sige, at dette er en forbedring, som kan ses i blodprøverne. Tag din sundhed i dine egne hænder og brug Actividan. Og det viste sig at være en ekstrakt, der kun indeholder det aktive stof fucoidan, og det har en så styrkende virkning på immunsystemet, at vores immunsystem faktisk kan modstå enhver påvirkning, der angriber os, uanset om det er stråling, infektioner eller på grund af eventuelle forstyrrelser i vores immunsystem, og dermed genopretter immunsystemets funktion. Dette er også en slags madekstrakt. For at opnå forbedringer, som kan ses i blodprøver, kræves der en konstant, regelmæssig indtagelse i mindst en måned. Spørg nogen, der har prøvet det, og de vil kun sige gode ting om det, der varer på din sundhed og velvære.